Rachel Haslund Gjerrild, jeg har glædet mig til at sige tillykke til dig med nomineringen for til Nordisk Råds litteraturpris. Tak. For din tredje bog, som er en roman, der hedder Adam i Paradis. Og det er den, vi skal kredse om i den her samtale. Så først vil jeg spørge dig, hvad var det dog ved den her lidt teatralske ældre kunstmaler, som fascinerede dig? Det er virkelig mange ting, men helt kort og først og fremmest, så var det i virkeligheden hans maleri. Det her Adam i Paradis, som også hedder Adam keder sig i paradisets have. Og så var det den scene, at en dansk mesterkunstner, han var kendt som mesteren, og på det her tidspunkt var han vel nok, Krøyer var lige død, så han var nok den største tilbage. Og han er 70 år gammel, og så er året 1913, og han forvandler sit hjem til et paradis, fylder det med blomster, med palmer, med en klase bananer, og har vundet en ung soldat i en soldatervogn, som han har spurgt, vil du ikke sidde model som Adam i paradis? Og så er det jo det, at det er 1913. Og det, der bare er så sindssygt spændende med 1913, det er, om lidt kommer 1914. Men endnu, så er den store krig ikke sket. Endnu er det altså bare 1913. Og så man, mesterkunstneren, laver en idyl, et paradis. Og det var det, jeg synes, der var så gribende. Og at han så var en fantastisk karakter, og en ret fantastisk brevskriver, som jeg kunne bruge som en stemme, det er jo sådan også en del af det. Men det var den scene. Kunstneren i paradiset, der maler det her glødende, erotiske portræt i en tid, hvor homoseksualitet for eksempel er forbudt. Og der er bare den her intensitet i maleriet. Mm. Så det var simpelthen maleriet, der satte dig på bordet af ham. Ja. Ja. Og det er jo fantastisk, fordi du har nemlig læst alt muligt, han har skrevet. Ikke? Mm. Jeg synes, vi skal starte med faktisk at høre, hvordan Sartre lyder, når det er Rachel, der folder sig ud. Jamen, her er vi altså så i 1913, og vi er i Sartmans villa i Casa d'Antino på Fuglebakken, Frederiksberg. Jeg ligger her, omsvøbt af solhavet, inden for de fire værelseshjørner, og ser på støvkornene, der vugger i luften som måger og stormfugle, bemærker et pludseligt vejrskifte, når en sky glider for solen, et slør af mørke, der så igen opløses af solen. Det er hit her, hvor luften synes at være udskiftet med lyset fra det store ovenlysvindue, der fortsætter ned som en væg af glas, et gennemsigtigt vandfald, filtret grønt af palmer og bladhang. Jeg føler mig som ånden i flasken, omgivet af havgrønt, vuggende på oceanet. Inde i flasken forsvinder 1000 år som et flueliv, et gisp. Jeg tæller mine pletter i stedet. Jeg dalmatiniseres, gule og beige og rødlige plamager. Mine lår er et landkort. Jeg har genkendt Møen og en plet, der kunne ligne den iberiske halvø. Jeg rejser med fingrene fra ø til ø. Leverpletter og skønhedsmærker, fregner og ar og filippenser og tør, skabagtig hud, der som et hav i oprør slår flager af sig, der tages af vinden og drysses ud over mit gulv. Fantastisk. Så er vi i gang. Jeg vil sige, så får man også en fornemmelse af, hvad det er for et vanvittigt saftigt sprog, der også er i den her roman, for det kan man ikke komme udenom. Men kunne du sådan kort beskrive, hvad han er for den? Han er jo en sammensat karakter. Ja, og det er jo præcis også derfor, jeg synes, han var spændende, at han er sådan lidt en selvmodsigende karakter. I samtiden er han kendt som paradoksets mester eller Danmarks underligste peon, som han bliver kaldt. Ikke? Han er den her lidt spøjse og lidt... Hvis man kender historien om det moderne gennembrud ret godt, så er han både en figur, man kan genkende. Han var ungdomsvenner med Georg Brandes, blev tidlig ateist. Han var sådan en oprørsfigur, der var med til at starte den frie udstillingsbygning og udfordre kunstakademiet og alt sådan noget der. Men han var også sådan... Han ville ikke have kvinder på sin kunstskole, han startede, og han var helt vild med adlen, og var også sådan, han laver de her ret heftige billeder af unge mænd, der også, især sådan et billede som Adam i Paris, der vagte lidt forargelse, og for hans farvesprog var også fornyende, men han var sådan en, han dyrker det gamle historiemaleri, som var en af de sidste, altså en gammeldags allerede der i 1913. Så han er sådan en sammensat figur, der ikke altid er lige til at sætte ord på. Og det tror jeg også, nu har jeg jo faktisk beskæftiget mig med den her bog i
det er svært at opgøre, hvor mange år det er. Altså det er 10 år siden, jeg fik ideen, og jeg har arbejdet på den i hvert fald siden 2015 og 16. Og man skal for en karakter god, så skal der altså også være nogle spørgsmål, man ikke bare kan besvare, hvor man kan blive ved med at tænke, hvordan er det, han hænger sammen som menneske? Og det synes jeg har været spændende. Og ikke, og det er måske det, der har været fedt, hvad skal en jeg-fortæller, som man måske kan høre, at når du har en jeg-fortæller, så kan du ikke bare finde på hvad som helst. Du bliver nødt til at være lidt tro mod den karakter, og lade karakteren beholde sine hemmeligheder. Så der, jeg tror, vi går til kernen, og vi antyder, men det bliver aldrig helt afsløret. Der bliver altid noget, der bliver ved med at unddrage sig, både mine spørgsmål. Ja, men det er rigtigt, at man sidder, og der er jo en masse, der dirrer under historien, og man tænker, ej, hvad er det for noget? Ja. Og man kan også mærke, at du har haft adgang til hans breve, synes jeg. Det er utroligt. Jamen, han er så sjov, en brevskriver, og ellers havde jeg ikke fået så god en stemme. Og ret mange af de bedste ting er Zahrtmann. Man skal som den lille vis vendes til at ligge alene. Hvis edderduene kommer, ja, så føler man sig ikke længere. Og så nogle ting, som han sagde, hvor de sidder på en tændt middag i Italien, og så synes han, de ligner, at de er kommet op og sidder op i et kæmpestort egetræ med skovtur, fordi de har fået nogle kirsebærkviste bundet på stolene. Han er sådan, han ser ting i scener. Og det er også, tror jeg, det, jeg synes, der er sjovt med sådan en kunstner, der bygger sit hjem om til den scene, han gerne vil male. Altså, så han går ind i paradiset hver dag. Han dufter de der bananer, der bliver alt for modne. Og det gør vi også. Ja. Også, der læser den, fordi man kan nærmest... det er næsten kvalmende, så meget dufter her inde i det der atelier til sidst. Altså, hvis man ser også Zahrtmann, hvem han var som kunstner, så hans farvesprog så er helt vildt. Næsten grotesk, altså sådan overdrevet, hvor man tænker, kan man i den tid, hvor du ved, det var bondemalere, der malede køer, og alt var gråt og brunt i dansk maleri, ikke? Og så kommer Zahrtmann, der bare har de der helt, altså sådan et verdensbegejstrende farvesprog, hvor man tænker, kan man males? Kan man male sådan i Danmark? Og det tror jeg også, jeg synes virkelig var sjovt, at prøve at skrive sådan i det her sprog, vores sprog, som jo er, et ikke-visuelt medie, og så prøve at lave det her glødende farvesprog på skrift, blandt andet ved synæstesi, og ved at blive i den her ene paradisscene, og ligesom koncentrere alt duft, alt støv, der får lov til at... I virkeligheden er det en bog, der handler om meget lidt, eller ingenting. Det handler om kunstneren, der går rundt i paradis. Og så er det jo kun alt, hvad der ligesom er af kommende syndefald, der sådan glider, der ligger som antydet forkastningszoner. Det er jo mere antydet. Det er Zahrtmann, der ligesom fortæller om blomster, glødende farver og kunst. Og han er teatralisk, og han iscenesætter også sig selv. Ikke? Han går med kalot, og han er jo sikkert sådan en folk, når han gik ned ad gaden, har genkendt. Ja, og altså sådan en ting, som at han jo havde, han havde kasser med appelsin, så når man kom forbi Casa Dantino, jamen så kunne han give en appelsin i afskedsgade. Ikke? Altså sådan, tænk i den tid, hvor det var så dyrt med appelsiner, ikke? Så giv sig det lille stykke af solen. Værsgo. Det er en god idé, jo. Ja. der er også noget grotesk ved, ikke, at han lever i den her virkelig luksusvilla og har det skønt. Og så er der lige rundt om hjørnet den her verdenskrig. Og han må, altså, var han helt upåvirket af, hvad der foregik politisk? Eller? Der var jo mange, der første verdenskrig kom jo bag på mange. Og vi er jo en tid her, hvor hvor den ikke er sket endnu. Det er i 1913, som min bog foregår. Ja. Og det er næsten det, der er en engelsk professor, der havde skrevet en bog om første verdenskrig, eller optakten, der hedder The Sleepwalkers. Dem, der gik i søvne. Ikke? At man vidste næsten ikke, at man gik ind i krigen. Man havde snakket om krigen mange år. Men her er det jo Europa, som det er allermest glødende med et kunstrigt, og også ulige Europa, men for eliten et nybrudstid i virkeligheden med... Men mange af de store kunstnere, vi kommer til at kende senere, er allerede brudt igennem. Ja. Og så kommer krigen som en tragedie. Men her er vi altså i øjeblikket før. Ja, men det kommer næsten til at virke lidt grotesk, når man ved det fra vores vinkel. Og det er jo også det, jeg ligesom vil, der på en eller anden måde lurer i det her billede, jeg synes, der var så spændende. Mesterkunstner, der sidder i paradisets have og udelukker sig ude fra alle konflikterne. Det er jo det, der også spiller på den her paradisscene. At der er en konflikt, og den er blevet lukket ud. Ja. Den er blevet bortvist fra paradis. Der er noget, der ikke har fået lov til at komme ind i det rum. Og sådan er det jo også med den her paradis. Der er nogle ting, hvor den knækker, hvor man kan mærke, at verden trænger ind. Men den her mand,
Og det er også derfor, at læseren skal ikke helt stole på Sartmans stemme i min roman. Der er, det er en jeg-fortæller, der ikke helt fortæller dig alt. Der er ting i hans liv, han ikke vil fortælle. Og det ligger ligesom gemt bort, skubbet ud af paradiset. Og det er den energi, der ligesom gør, at paradiset får en heftig form for glød. Ja, for han lever jo ikke nogen af sine erotiske længsler ud i bogen. Nej. Eller de bliver i hvert fald ikke fortalt læseren, hvis de er der. Så det er sådan, ja. Det ligger og vibrerer, og man har en fornemmelse af det, men man får ikke hans ord for det. Til gengæld har du så lavet nogle grå sider som du gerne må fortælle, hvad tanken har været bag. Ja, altså fordi det er jo netop, man kan sige, den subkontekst, der ligger, og som jeg har valgt at lade ligge og summe som det her sådan fortrængte fra paradis, det er den nye tids diskussion af, hvad homoseksualitet er. Som var kom med en ret voldsom diskussion. Man havde haft sådan ord for, hvad det vil sige at elske folk af sit eget køn før. Det var sådan, det blev brugt med sådan ord som pæderaster. Der var det mere sådan en last, men pludselig at forstå, at det kunne være en trang, man var født med. Det er en tanke, der først dukker op her i sådan i 1900'erne og 10'erne. Og det bliver der kommer nogle kæmpe store retsforfølgelser af homoseksuelle, nogle deciderede heksejagte. Og du risikerede jo, hvis det blev opdaget, at du havde begået omgængelse mod naturen, som det hed, jamen så kunne du komme i fængsel, og du ville miste alt. Og den kontekst, den ligger ligesom under. For hvad er det for et blik, Sartman maler med, når han maler sådan en Adam i paradis, der ligger helt lænet tilbage, hvor at finranken netop ikke dækker for penis, og bananer og slanger står op mellem benene, som man tror, det er løgn, ikke? Af penissymbol. Ikke? Der er bare penis overalt i det der billede. Altså, hvad er det for en glød? Og folk blev også lidt forarvet. Og hvad har han turet? Og hvad var det, han ikke fortalte? Levede Sartman, den historiske Sartman, man ved ikke, om han havde nogen forhold. Han var aldrig gift. Der har aldrig været nogen historier om nogen som kvinder i hans liv. Der var alle de her mænd, hans venner. Og der er små ting, man ingen beviser. Også fordi, måske fordi, at hvis det blev afsløret, så ville du miste det hele. Og det er den tråd, som romanen går på, levede Sartman et sublimeret liv, hvor erotikken aldrig fik lov til at blomstre. Var der nogle enkelte hemmelige, skjulte møder, som vi ikke har fået at vide, som er forsvundet i historiens laguner, ikke? Og det er den balancegang, som romanen gør. Og I kan forestille jer, det er også det med de grå sider. Det fortæller den kontekst, som Sartman ikke vil fortælle. Sartman er den gamle skole. Han er ligesom sådan H.C. Andersen, hvor ordet homoseksuel ikke fandtes. Det er først på hans senere år. Og den her diskussion om, hvad det gør, når seksualitet bliver en identitet, og måske bliver en besnærende identitet, ja, den ligger ligesom og summer. Og det er det her, de grå papirer tager frem, avisartikler. Det er et sladderbrev fra maleren Fritz Syberg til Johannes V. Jensen, hvor han sladder om en ung maler, som sagt, man er dødforelsket i. Og så skriver han til, som brevet slutter med, altså, når du har læst det her, så skal du altså brænde brevet, men du må gerne benytte stoffet til en Singapore-novelle. Og heldigvis så brændte Johannes V. Jensen jo ikke det her brev. Og det ligger så, det er et af de bilag, eller de her grå sider, jeg lægger ind, så læseren kan se, at alt hvad Sartman siger i min bog, er måske ikke helt sandt. Der ligger måske noget, han ikke vil tale om. Ja, og det er jo det, der gør det også spændende, fordi der går noget tid, inden man forstår, hvorfor de er der. Ja. Når man læser dem, så hvad er det her spor for noget? Ja. Og så bliver det mere og mere spændende, hvad pokker sker, når man følger jo en sag også. Og man kan sige, det er jo også en måde for mig at give læseren min research. Det er en historisk roman, hvor der er alt muligt tekst, og det forsvinder jo bare. Men her, der ligger der altså på gode sider, så kan man selv få lov til at læse lidt med med i de tekster, jeg har brugt til at skabe bogen. Men noget der så også, nu vil jeg lige hive det ud til dine andre bøger, og du har jo skrevet Alle himlens fugle, og der er der jo nærmest ikke nogen, altså det er sådan en sjov kontrast, fordi her der er sproget jo, der er knald på, men i den der har vi et menneske, som går og er ved at miste sproget, fordi hun er alene i verden. Det er jo en helt vild kontrast med de to bøger, men samtidig så er det begge to ret ensomme mennesker. Er det det, du også er fascineret af, det her? Det er mennesket helt alene? Jeg tror, jeg har været optaget af sådan det eksistentielt ensomme menneske.
det, der både er tvunget ud i ensomhed, men også det, der vælger en ensomhed. Måske i Sartmans bog handler det om kunst og viljen til at skabe kunst, og hvad han vælger fra for at blive den store mester. I Alle himlens fugle er det sådan en meditation over at også menneskeheden kan dø, som er sådan tænkt i sådan en også en mere sådan klimamæssig kontekst om at hvad risikerer vi, hvis vi fortsætter, eller men også skrevet om en som en slags memento mori. Det er jo det, man brugte til i gamle dage, ikke til at gå og sådan være tungsindig over at man skal dø, men at mere sådan en gang imellem lige tage tanken om at en gang slutter mit liv, og hvis det skal slutte, hvordan vil jeg så leve nu? Og skal gøre det i en klimamæssig kontekst og sige, at menneskeheden kan også forsvinde. Og hvis vi skal forsvinde, hvordan vil vi egentlig efterlade kloden? Eller sådan. Det har været den glød, der var. Så det er lidt en anden. Vi har jo mange komplekser i vores tid. og den har ligesom refereret over nogle, været en refleksion over nogle andre problemstillinger i tiden. Men det er rigtig nok. Der er den der en intens ensomhed. Ja. Ja. Min allerførste bog hedder også Øer, og har karakterer, der ligesom er isoleret på de her, sådan, i sådan en ø-agtig tilstand. Ja, for de er jo heller ikke sådan nogen. Altså, det er jo lidt sjovt, fordi vi har talt med mange i den her forfatterstafest, hvor de handler om de nære relationer og dialoger. Og her, der gør vi faktisk, at dine karakterer har ikke særlig nære relationer. Og dog er Sartman jo faktisk en karakter, der har glødende kunstneriske relationer med sine elever og med sine venner, og som faktisk har et stort netværk, ikke? Alle himmels fugle handler jo om det sidste menneske på jorden, så på den måde er hun, og hun får en relation til en fugl. Men det er ikke sådan de der hverdags... han er jo ikke sådan en mand, der... Altså han sender også sine... Nej. Sine gæster væk på tid. Altså han vil ikke have, at de bliver for længe. Nej. Han siger på et tidspunkt, at, at kun glæderne og de små sorger kan man dele med hinanden. Livet selv må man bære på selv. Eller livet må man selv bære på. Og det er ikke en konklusion, jeg nødvendigvis er enig i Sartman med. Men det er en, det er jo sådan en... Ja, det er nok et mantra, jeg lader Sartman sige. Men jeg har besluttet mig for det. Jeg tror, jeg har haft en tendens til at skrive, at lade sådan, I ved, det der, når man vil allerdybest ind i et menneske, der, hvor du kommer ind til det, som du ikke fortæller andre, men hvor du knap nok har ord for. Det har jeg tit været en ensom scene, tror jeg, hvor man er sådan helt alene, og så er der et eller andet, der bryder frem. Men jeg har besluttet mig for, i den næste bog, jeg skriver, så skal det være glæden, der er det udgangspunkt for åbning. Altså der, hvor du kommer allerdybest ind. Og sådan set, for jeg ved ikke, hvorfor jeg har slet været skrevet lidt tragiske karakterer. Jeg synes jo, Sartman, det der gør ham god, det er, at hans livs triumf og tragedie hænger så tæt sammen. Han skaber den her vidunderlige kunst, men der er også så meget, der aldrig fik lov til måske at finde sted. Og de to ting hænger måske sammen. Og det bliver jo sådan lidt tragisk. Men næste gang, så skal det altså være glæden, den store, frydefulde følelse, der får karakteren til at stå helt åben. Nu vil jeg se, om det kan lade sig gøre. Det lyder også rigtig spændende. Det glæder jeg mig til. Tak skal du have, Rakel.